Så er der god tid, det er ikke på tid jo. Det var asynkront. Ja, vi får 5 her. Så tager du lige begge to. Den kører! Ej, det kunne da være lige meget så. Så kan det være lige meget, så. Så svømme i den vest, der er det mig altid, der kan være specielt. Men der var en mere. Jeg havde også bare en fod. Ja, du havde også bare en fod på, ikke? Har de andre var vi mere, der nogen, var der vi har gjort det, hvis vi vidste. Kom så, Johnny. Ja, det er godt. Det kører bare for kendt, det der. En nu. Go, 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 Jamen, det synes jeg, det skal vi da lige snakke om. Det siger til mig. Det er klart, Johnny. Vi har jo haft Du bliver fuld af vand, mand. Kom så, Bo. Vender bagajen forkert. Hænder der sejler her, eller hvad er det? det kan jeg nemlig. Det er ikke om at komme hurtigt. Der er højt. Sådan. Sådan. Hvad med ane? Jo, du hørte mig. Nej, Ja, ja. Det er ikke skiven.